Birger Rasmussen, hvorfor stiller du op til kommunalvalget den 17. november? Nu har jeg deltaget i de to foregående perioder som medlem af socialudvalget, og der mener jeg, at der ligger nogle opgaver, der ligger nogle spændende opgaver foran os, som ikke er blevet løst, og det vil jeg meget gerne være med til at løse. Er det fordi, det er opgaver, der tager meget lang tid at løse, eller har det været besværligt at få dem løst? Nej, det har jo været en lidt turbulent periode, især den første periode i regionskommunens levetid. Der var økonomien jo meget anstrengt. Heldigvis er der så løsnet lidt op på det, så nogle af de stramninger, som socialudvalget har været udsat for, ser nu ud til at kan blive lidt lempeligere, og det synes jeg, det kunne være ordentligt interessant at være med til at få hele det område lidt mere op igen, end som det, vi har oplevet de sidste år. Hvis du bliver valgt, hvad bliver så din vigtigste sag? Altså de sager, som jeg prioriterer, det er ældreområdet, det er handicapområdet, det er frivilligområdet, det er omkring genoptræning og de ting, som har med mennesker at gøre. Du er også tidligere formand for Bornholms og Christiansøs Fiskeriforening. Fiskerne har de også stadig et særligt sted i dit hjerte? Jamen, en af de ting, som også jeg beskriver i min egen pjæse, det er jo omkring havneforholdene, blandt andet i Nexø, hvor der jo stadigvæk, selvom der skal ske en udvikling med boliger sandsynligvis og færgeforbindelse, så skal man jo ikke glemme at prioritere, at der er et fiskeri, og at den havn på Bornholm, som jo er den største havn, hvad det angår, det er Nexø, så der skal være plads til de udfoldelser, som der er nødvendige for at kan bibeholde det erhverv. Du er jo bosat i Nexø. Er det også en lokalpolitiker, der taler her? Det er det også, ja. Men jeg mener nu, at jeg bliver valgt på hele Bornholm. Men det er klart, at det område, man selv bor i og færdes i til daglig, der har man jo en vis bevågenhed og er måske mere opmærksom på de problemstillinger. Og sådan skal det også være. Her til sidst, Birger Rasmussen, et par ord om dig selv. Jamen, jeg er 62 år, og jeg har som sagt været med i kommunalpolitik de sidste to perioder. Jeg er netop stoppet, som du selv nævner, som formand for Bornholms og Christiansøs Fiskeriforening, og har derfor lidt mere tid, end jeg har haft tidligere, og vil så kunne deltage i det politiske arbejde. Jeg vil ønske dig en rigtig god valgkamp den 17. november. Tak for det.